Sådan her ser det ud, når man desperat forsøger at fange en rotte. Og desperat, det har de godt nok været i Studenterhuset i København. Her har en enlig rotte nemlig formået at få lukket hele spillestedet midt i årets Copenhagen Jazz Festival. Og det har altså resulteret i lidt af et næsten episk opgør mellem spillestedet og rotten. Sommer, jazz og hygge udenfor her på pladsen i Købmagergade i København. Indenfor i Studenterhuset lige ved siden af er der til gengæld lukket, og det har der været lige siden personalet for 11 dage siden fik øje på en rotte. Det kræver jo, at man melder til kommunen med det samme, og derfor måtte vi holde lukket. Og jeg har holdt lukket hele sidste uge, og har sat fælder ud og forsøgt alle mulige mærkelige krumspring. Rotten gemte sig under scenen, der hvor jazzorkestrene ellers skulle have spillet i denne uge. Noget af det første, vi prøvede, det var at prøve på at larme den ud, som du kan se her. Det lykkedes desværre ikke, men det var meget underholdende. Heller ikke de mere traditionelle metoder viste sig effektive. De er meget, meget snedige. De er klogere, end man regner med. Så jeg var godt klar over, at vi var inden for en del ventetid. En ventetid, der tærer på tålmodigheden. Det bliver udenfor i aften. Især inde på kassemesterens kontor. Jeg synes, det er ærgerligt, at sådan en rotte slipper ind, for det koster mange penge, både i mistet entréindtægter og i mistet barsalg. Folk panikker jo over det, og tør næsten slet ikke at være her, fordi der har været en rotte. Det er bare sådan lidt, i København, der er du altid inden for 10 meters afstand af en rotte. I går besluttede Christian Skødt Madsen sig så for at tage skrappere metoder i brug. Så måtte jeg jo i Silvan købe sådan en her, og sidde og holde vagt natten over. Nattens attentatforsøg mislykkedes, men rotten begik en fejl. Den søgte tilflugt i en sofa. Og den fik vi så skubbet herude i vindfanget og fik låst af, og så kom rottefingeren kl. 10 i morges og fik skudt rotten. Og der kan man så se de sidste rester af rotten, en lille blodplet. Dermed sluttede 11 dages rottekrig. Det er jeg rigtig glad for. Faktisk er kassemesteren så glad, at hun har taget et trofæbillede af rotten i nederlagets stund. Og så skulle man tro, at Studenterhuset kunne åbne for jazzmusik her til aften. Men det har Miljøkontrollen sagt nej til. Vi er jo nødt til at skal vide, om den har flere venner, så der er spredt talkom ud for at sikre os, at der ikke dukker flere fodspor op, så vi kan få åbnet forretningen igen. Ja, så må vi se, om de når det, inden Copenhagen Jazz Festival slutter på søndag.